det her, det er en drone. What? Peter, det er for vildt. Den er vild. Den er sindssygt vild. Altså, den er vild. Den bruger jeg til, når jeg er sådan og ude og lave nogle luftoptagelser. Ja, den er lidt stor. Men den er vild nok, altså. Ja, okay. Men hvorfor vil du se den? Det er fordi, jeg tænkte faktisk, at jeg godt kunne tænke mig at blive sådan en dronemand. Jeg har altid tænkt, sådan, når du lægger videoer ud på Facebook og sådan noget, og du lægger sådan nogle droneoptagelser ud, og jeg tænker bare, wow, jeg vil også være sådan en dronemand. En dronemand? Jeg er da ikke en dronemand. Hvad? Det hedder en dronepilot. En dronemand, det lyder jo sådan som noget i landet. Du siger heller ikke en busmand. Hvad fanden hedder det? Jo, det gør han. Altså en buschauffør. Nej. Han hedder ikke en busmand. Busmand? Busmanden? Nej, men det hedder det her i næsen jo. Ja, ja, men du skal ikke sammenligne den med en bussemand. Nej, det er jo ikke noget med en busse at gøre. Hvad fanden? Nå, whatever. Ja. Så jeg tænkte, jamen jeg kunne godt tænke mig at arbejde med det der, med at flyve og sådan noget. Men det er jo noget, der tager lang tid at lære. Det er jo ikke noget, man bare lige gør, og det kræver faktisk en uddannelse, når man skal ud og flyve med den her kaliber. Ja, men er der ikke noget med, at der er en fjernbetjening til den? Jo. Ja. Og den vil du gerne se, eller? Nej. Nej. Jeg tænker bare, fjernbetjening, det er lidt ligesom at se tv, ikke? Det er lidt det samme. Jo, altså den her, den vejer cirka 4,5 kilo. Så det er jo klart, at hvis du styrer den forkert, så er der altså kun det en vej. Det gør vi tv også. Det er et kæmpe, det er 65 tommer, tror jeg. Men jeg skal lige høre, altså hvis jeg skal vise dig det, altså det er mig, der styrer, ikke? Hvad? Du kan jo ikke bare være dronepilot for en dag. Altså det kræver, at man ligesom har teknikken og styr på det. Men jeg kan lige vise dig fjernbetjeningen. Den ser sådan her ud. Ja, den er jo mega simpel. Der er en startknap. Jeg ved, hvor jeg starter den allerede. Ja, det er sådan en slukknap, men... Altså det er bedst, hvis det er, at jeg flyver den, og så kan du kigge på, og så kan du se, om det er noget, og så kan du købe din egen, og så finde ud af, om det er noget, du er god til. Er det ikke bedst sådan? Jeg ved ikke lige, hvad du sagde. Jamen. Jeg tænkte egentlig bare lige over den her. Den er sådan, det her, man drejer til højre, eller hvad? Altså hvis du skal prøve... Skal vi ikke prøve den? Har du en forsikring? En forsikring? Ja, fordi altså, hvis den her styrter, så den koster rigtig mange penge. Ja, men jeg har sådan en alt mulig rejseforsikring. Så du har en forsikring, der dækker? Det dækker. Okay. Ja. Nå, men lad os prøve. Med det. Vi kan godt prøve. Jeg har set alle de likes, du har fået på din video. Ja, fair nok. Godt. Så er vi klar. Vi er mere end klar. Ja, du skal lige tage dine solbriller på, for når man kigger op i luften, så kan du godt få noget modlys eller noget blænder. Så det er vigtigt, at man... Det er lidt koldt i dag, faktisk. Har du ikke solbriller med? Hvad? Du skal have solbriller med, for ellers kan du ikke se den. Peter, du har bare solbriller på for at se sej ud. Det ved jeg ikke. Jeg ser sej ud. Men hvad gør jeg? Altså, det blæser lidt meget i dag, og derfor så skal vi være meget, meget agtpågivende. Fordi det er lige på grænsen, og specielt når du ikke har prøvet det før, så vil jeg synes faktisk, det er sådan lidt våget at flyve med den i dag. Men nu gør vi det. Derfra dertil, ja. Tænker jeg. Stille og roligt, og så ned igen. Så hvis derfra, du starter dertil. Den. Yes, så starter den. Kan du se? Rolig, stille og rolig op. Stille og rolig, stille og rolig. Ikke så højt op. Så højt. Den kan flyve højt. Ja, rolig nu. Til højre, til højre. Det er venstre, det der. Morten, fokuser. Du skal kigge, du skal lige se der. Ikke så højt op. Nej, nu går den ned. Nej, den. Hvordan op? Ej, den. Nu. Den. Morten. Det er nok bedre, at jeg bare bliver busmand.